Oppan Gangnam Style. Det er kraftigt med orden, det der. Prøv at se den der. Det er så fedt, det der blue, mand. Jo, det er sæt i orden, det der. Nå, men han danser, og der har han her også. Jeg hører den alle steder. Ja, klart, det er jo en orden, det er nu, det er i orden. Og det tror jeg, det var fuldstændig i orden. Det er fedt optaget i orden. Så kommer det. Oppan Gangnam Style. Så er der sat med... Det er ikke kraftigt, ikke med ord, det er. Jeg er helt enig med det. Det er laver hele muligt. Nej, han laver Han laver to til den ene, og han... Ja, men han står ikke, så det gør han. Nej, det gør han ikke. Nej, du er ikke. Du er ikke med, du er bare ud. Så du skal hjem. Ja. Ej, hvor er du frem. Nej, Oppan Gangnam Style. jeg har spurgt sig 2 gange i den her uge. Du har ikke hørt toilet, hvor der er stadig en toilet. Nej, det er der noget større. Ja, så. Så. Ja, det siger jo hvordan. Vi kan sige helt til. Oppan Gangnam Style. Ej, jeg kan godt være lidt her. Hvor er en chance? Der kommer lige lidt Dan Pøbels i kanten. Gør det? Ja. Nå jo. Jeg skal ikke også. Ja, de her sætter lige mig godt. Kæft, det gør det. Nogle mus, mand. Ja, hvis det ikke er klasse. Og jeg lover med det. Ja. Og så er det ja, men vi er kraftigt. Hønsentrin her. Jeg tror også heldig på det der. Oppan Gangnam Style. Ej, det er klasse. Det er klasse. Cirkus.